Vi vil nu fortælle lidt om vores 3-2 refraktering og om vores strategy patterns. Og 3-2 starter jo egentlig ud med, at vi vil først finde noget varians i vores kode. Så vil vi implementere et interface, og så derefter lave en klasse, der bruger det her interface. Til at starte med kigger vi i vores specifikation, hvor vi får at vide, at vi skal lave en beta city, der har en ny vindermetode. Så derfor så gør vi vores TDD-rytme og laver derfor laver en ny test, hvor vi tjekker, at blå vinder, at rød vinder, hvis at rød er den sidste spiller tilbage. Og det strider jo så selvfølgelig, da vi kører den første gang, strider det imod vores tidligere test inde i vores alpha city, hvor vi ved, at det er rød, der vinder i over 3000. Så derfor så har vi inde i vores game implementation her, hvor vi tidligere havde vores vinder her, havde vi jo implementeret, at det var bare rød, der vandt. Det er vi så nødt til nu at lave en refaktorisering af det. Og det laver vi så ved at lave et interface, vores winning strategy, hvor vi simpelthen siger, at vi vil have en vinder, og så får vi hvilket game det er og mappet. Og det er jo så det, som vi så sørger for, at vores get winner metode herinde bliver ændret til at tage de her parametre i stedet for at returnere værdien for alpha city. Så derfor så har vi inde i vores alpha winning strategy, har vi så taget den gamle metode, vi før havde inde i vores game implementation, og egentlig bare kopieret herind. Og så har vi inde i vores beta, har vi så lavet vores nye implementation af den aging strategy, vi vil have i beta. Det betyder så, at når vi herinde i vores test alpha, så skal vi så sørge for, at vores game implementation, den får en ny, den tager simpelthen en parameter med, der hedder alpha winning, som vi så også har specificeret heroppe i vores som feltvariabel, og så er det, at den har styr på det. Og det er det samme inde i vores beta, hvor vi så sørger for, at den har en beta winning, og på den måde benytter den så den her winning strategy. Og det fører så også ind til selve strukturen af det her, arkitekturen, at vi laver et interface, hvor vi så sørger for, at to forskellige klasser kan benytte det her, så vi kan teste hver for sig. Så vi derfor så har vi nu muligheden for at lave metoder, der lave samme metoder, men som egentlig har en ændring. På samme måde skulle vi så også lave en aging, så vi tester, hvordan at vi ager her, og så har vi igen lavet vores aging strategy interfacet til at sørge for det, og vi har fået implementeret aging for beta, hvor vi sørger for, at vi hele tiden returnerer den aged på en anden måde nu, med at vi pludselig så skulle vi kun tælle med 50 gangen og 25 gangen, 5 gangen og 1, og det samme når vi var omkring 0, så skulle vi også sørge for, at den kun lige gik et år frem der, og ellers så beholder vi vores tidligere alfa indtil vi er under 100. Og det bygger selvfølgelig igen på vores 3.2, at vi finder ud af, at vi har vores aging strategy, som vi tidligere bare havde inde i vores game implementation, og hvor vi så nu
bare vælger at returnere en world age, som vi har deklareret her i vores game interface, hvor vi siger, at vi altid starter i vores år 4000, minus 4000 her, det er så før Krist. Som vi kan se her, så er det herinde i vores game-funktion, at vi sørger for, at den skal tage en strategy parameter med. Og det er jo så den, vi bruger inde i vores test til at sørge for, at vi har den rigtige med. Vi har så vil det stille en opgave, at vi også skulle lave gamma. Og skulle vi så sørge for, at nogle units havde nogle bestemte metoder. Vi tester derfor, at vores settler den skulle kunne lave en by, og vi tester at vores archer den kan fortify, og det så ikke kunne gå noget, så det men det strider jo så også pludselig imod, at i alfa der har vi jo også units, men der skal de ikke kunne noget, så vi har igen vores tredje variation, og så laver vi igen et nyt interface, kalder action, hvor vi tager vores actions, og vi laver derefter en action for alpha-siv, og den gør jo så ikke noget, fordi at det gør den ikke i alpha-siv, men inde i vores gamma-siv, der sørger vi så for, at vi overrider den her metode til at gøre det, vi gerne vil have den til. Det er så inde i vores unit implementation, at vi her har været inde og så skulle referere til den. Det har i det hele stort ikke det har egentlig kun været vores gamma-siv, vi har skulle lave ændringer til, i det at alpha-siv var sig selv, så i modsætning til de to tidligere, så kunne vi nøjes med kun at lave ændringer herinde til gamma-siv, fordi at alpha-siv slet ikke benytter nogen af de metoder. Ja. Så har vi vi har så valgt til vores delta-siv her, hvor vi skal lave et nyt setup for vores map, hvor vi egentlig bare spurgt om, at vi skal have en by her, og en blå by på 4,5 og en rød by på 8,12. Og problemet her er så også, at vi skal sørge for at gøre det nemt for en spiller at kunne programmere sin egen bane. Og der har vi benyttet af Bearbaks eksempel på at få indsat en streng, som spilleren så selv kan give med til sit layout, og så få lige netop det layout. I det at vi allerede tidligere havde vi simpelthen valgt at lave en map implementation her, hvor vi samler alle vores hashmaps inde, hvor de tidligere lå inde i vores game implementation. Vi fjernede dem herfra, fordi at det gav os et større overblik, og vi synes det var nemmere også at benytte herindefra. Og det medførte så, at vi ikke at vi valgte ikke at lave strategy pattern til at løse den her opgave. Vi kunne godt have valgt at lave et strategy pattern, hvor vi så havde taget hele vores map implementationsmetode og lagt ind i vores hvor har vi den her vores world factory her for delta-siv for eksempel, så kunne vi have lagt hele vores map implementation ind her, som så havde givet os vores hele mappen, den samme som vi havde oppe i vores map implementation, hvor vi så bare laver de her ændringer vi skulle have, og det samme med vores alpha-siv world, så har vi jo så bare beholdt vores tidligere for vores allerførste aflevering og kunne have sat den del ind her. Det har vi så valgt at lade være med, og har valgt at beholde vores map implementation her, og simpelthen sagt at det er sådan her vi laver vores map ved hjælp af en streng nu. Og så beholder vi vores
CityMap og vores UnitMap, som de var tidligere også. Så derfor så har vi inde i vores alfa-siv, har vi derfor lavet en streng, som altid ser ud som vores alfa-siv, så den ikke kan pilles ved. Og det kan man selvfølgelig argumentere for, at det er ikke så hensigtsmæssigt i det, at vi laver noget modifikation på alfa-siv, som egentlig fungerer som den skulle. Vi kunne, altså den nemme løsning havde, eller den TDD-rytmen går nok ind og siger, at vi skal fake it till you make it, og derfor så burde vi have lavet en metode, eller burde vi have brugt strategy pattern til det. Fordi vi allerede havde lavet vores map-manipulation, vælger vi så at gøre det således her. Vores Delta-Siv Factory skulle kunne gøre det nemt for folk at selv lave deres ændring. Så derfor så har vi simpelthen giver vi den bare en string med, som vi laver inde i vores test case her, hvor man kan sætte en hvilken string ind, som vi ønsker den.